min hus og have, hvor jeg pynter hele min have op med Halloween. Det er blevet rigtig flot. Og vi vil lave en video til jer. Et kæmpe stort arbejde, jeg har lavet. Det er faktisk blevet rigtig godt. Rigtig godt. Kæmpe arbejde, jeg har lavet. Med spindelvæv på hægtene og skeletter og det hele. Edderkopper og alt. Det bliver jo mega fedt. Alt har jeg faktisk lavet selv og sat op. Det er mega fedt. Man kan komme og se det her hele oktober måned. Så har jeg dukker ind i skud af garagen, hvor de kan sige noget. Det er også ret fedt. Man kommer hele oktober måned, så kan man se det. Kan man gå en runde og kigge. Her i Haderslev. Mega fedt. Jeg elsker også Halloween. Så det er også derfor, jeg pynter op. Og så kan folk bare godt lide at se det, hvor de kommer og ser det. Det er jeg rigtig glad for. Mega fedt. Fik jeg lige en rundtur